Sayo. Fik du også lige stiv nipples, dengang du så det klip? Det gjorde jeg i hvert fald. Men det er slet ikke det skal handle om. Altså mine nipples, medmindre du gerne vil have det handle om det. Nej, det skal nemlig handle om Horizon. Det nye PlayStation 4 eksklusive spil. Spillet har helt sikkert en historie, det gerne vil fortælle. For det foregår i en tid, hvor menneskene ikke længere er, hvad de har været. For der er nemlig nogle andre mystiske dyr, som har overtaget. Og som du kan se her, hvis man er nede med hippie-indianer-agtige mennesker, der nok burde høre til på et plejehjem, så er historien faktisk ganske god. Og hovedpersonen, det er hende her. Hun er rødhåret, hun har rytme, og så er hun meget fucking crazy med en bue. Hun hedder Aloy, og hun har sådan en dims, hun har fundet, som gør, at hun kan scanne området for både mennesker og robotter, og så samle viden om dem. Og det gør hende lidt unik, og det er så hendes rejse, man følger. Det er et open world game, det vil sige, at du kan løbe rundt i hele verden, stort set hvor du vil. Og du kan hoppe, du kan slå, og du kan skyde med bue, som du endda kan gøre i slow motion, og det giver nogle ret fede effekter. Men fjenderne i spillet er virkelig der, hvor det begynder at skinne. Det er sådan set en blanding af dinosaurer, høns, jaguarer og alt muligt andet, som lige har fået noget metal kastet på sig. Og så har du opskriften på nogle badass fjender. De har forskellige svagheder og skal takles på forskellige måder. Og første gang man klarer en boss ud i den åbne verden, hvor man virkelig føler, man har gjort en indsats efter en 10 minutters lang kamp imod det her monster. Og så bagefter bliver rewarded med et eller andet lækkert item. For eksempel et krøljern. Nok ikke et krøljern, måske et sværd eller sådan noget. Det er der spillet virkelig skinner. Jeg har spillet det 5 timer indtil videre, og jeg vil give det. Ni ud af 10 robothøns.